Så Riot er en top player. Nej, fordi han er det er jo Lord. Så hvad, så hvad hvis... Er Nethermind ikke en top player, selvom jeg klarer title for den gang med Thingy Space 2? Han er jo klart top. Nej. X2. I don't know, men... X2, det er bare sådan lidt... Der er bare sådan 20 personer der er ikke nu. Hvor der er over 100 victors af X-Run. Er der selv? Righty, let's go. Jeg spiller lige så er de 10 kroner, hvis du kan komme igennem i practice shotten. Nej. Godt lad være. 10 kroner var. Det er ikke det værd. Det er godt. Hey bro. Der var det. Jeg klarer Hypersonic. Yes, bro! Let's go. I win. Fuck dig, din grimme 60% duel.